startsignal til start nummer 11, Anne-Sophie Hjort Jensen på Sarine Tier. Foregående rytter, Brian Jacobsen, slutter med 6 fejl i første fase, heraf 2 tid. Tiden var 69,64. Til start nummer 11, Anne-Sophie Hjort Jensen på banen. Start nummer 12, Louise Blomstrand, bedes holde klar. Hvis ikke Louise Blomstrand er klar, så skal